Tag den fucking plante, mand. Ingen hvilken Plante? Plante? Nej, det hedder mahoni. Jeg ved godt, det er en plante, mand. Der er aktivitet. Åh, der er Rasmus. Kom ind med, Rasmus. Yeah! Luder, mand! That's eco-bashing. Vi er her. Sådan. Headset high five. Det skal du ikke begynde på. Med Beffo jo. Han går helt amok. Han er fucking hvid, og så får han mig 2. Nikolaj, bare gå ud. Yes. Hold kæft alle sammen. Der er aktivitet i dark. Døde du, Gå op Mark? til kort. Nej, det gør jeg ikke. Jeg løber rundt nede på lang. Kan du ikke se det? Sådan en fin bevægende prik dernede. Bump med se top midt. Wow, jeg har en på A. Han er død. Ja, det ville være rart, hvis du holdt kort en gang med. Rasmus, prøv bak, og så stiller herover hvor jeg står. Han var helt oppe på nu laver du lige et nyt spot. Ja. Stiller dig her i hjørnet. Så du ikke, jeg skulle lige kigge på lang og se, om jeg Og så havde stiller du dig kig så langt siden af din skærm, at der bare lige er en halv centimeter, hvor du kan se, så kan du se, hvis de kommer der. Så stikker dit våben ikke ud. Okay. Tag dark nu, Mark. Rasmus, tag dark nu. Ja, Martin. De kommer fra midt. 1B ramp. Bliv der, hold dark. Bliv og hold dark. De kommer inde på B. Du skal bare blive og holde der, og sørge for, at der ikke kommer flere der. Vent på de andre. Ikke derind, Rasmus. Du skal bare holde dark. Vent der, så overlejen bare asset. Jeg har kort. Jeg har kort. Vent det kort. Rasmus har dark. Hold jer sammen. Afvend, Rasmus. Vent på de andre. Venter. Vent. Jeg venter. Der er en vindue. Waiting. Go. Fuck, så var du ude for 1000 år siden. Der var sådan, du ved. Det er som det altid er på det der. Der var en, så tager Charles Ja, om det var heller ikke det. Det var bare sådan, du ved, det sker bare, altså, du ved. Så jo, Rasmus, jeg kunne ikke komme med dig. Jeg havde 20 HP fra jeg krydsede dernede, og så var du der ikke foran mig. Jeg tænkte også, jeg er godt at bare en, der dør til ham her. Det er fint. Men det var seriøst, det var sådan 2 kurs lige efter hinanden, hvor jeg fik ham og så dig. Hvor bare jeg lægger mig her. Der bliver rushet den sted fra. Fra T-spawn, tror jeg. Det er løgn. Jeg skal ikke sidde og fylde ham med løgn. Kommer de fra T-spawn? Ingen aktivitet i dark. En lore. Ind i dark. Rasmus, du skal ikke derud. Ja. Der på den. Skal vi tage en dobbeltspørg? Så hvis vi tager fra Fiddy og måske en smoke, og så tager midten. Ja. Fuck. Lad os caller de bedste. Gør jeg dig ind i midt, ved tønderne. Så holder han B. Prøv at se ham. Idiot. Lower! Over til højre, Rasmus, rush, jeg tager ham i lower. En op i midten. Du skal altid rush på dem her. Hvad fanden sker der? En op ved to op ved tønderne, den ene har halv liv. Ingen kan ramme noget. Der er en suicide, og så ser man bare Rasmus, jeg skal bede. Jeg har ikke forstået, at vi rusher, for fanden. Nej, det var også lidt uklart sagt, Lasse, når du siger, at vi rusher midt. Og jeg siger, ja, det er en god idé, det gør vi. Og vi alle sammen klumper op i midt og rusher igennem dig. Og Rasmus så sætter sig til at campe inde ved Kar, i stedet for at own ham, der stod i lore ved rush. Jeg synes altså også, det var uklart. Jeg kunne godt have været det er kraftet med gode tider. Jeg forstår ikke fucking bræk, hvad I siger, mand. Det kunne vi godt se. Flash B. Jeg sad også bare sådan, prøv lige at se den idiot, der løber. Ved du hvad? Bedste røv, ikke? Den her recording, den sender jeg med til dig, mand. Jeg håber, der er et vindue her. Ind med jer. Jeg er fucking vild, mand. Kar en. Under vinduet. Clear. Alle døde. Rasmus, tag AWP'en, der lå under vinduet. Fuck, jeg blev bare... Jeg har 6 liv, og så begynder du at skyde efter mig. Jeg skulle lige... Tyver! Skær ham! Cut him! Så du det om siden? Rasmus, vil du have den mark, eller hvad? Ja, du har fået mit. Ja, det er jo også der, det er jo det, men... Tease op! Pas på, du ikke falder over den, Mark. Ja, nu har Fox og pisset på den, ja. Er den gul? Ja. Vi rusher et eller andet sted. Ja, der er aktivitet. Dark. Var det dark? BH pack! Kan jeg vide, om vi skal bede? Ud, Rasmus, ud! Jeg ved det ikke. Rasmus, du har misset ham. Det var derfor.
Jeg har aldrig været... Mark, vil du ikke dark igen, eller hvad? Fuck. Jeg troede, jeg kastede den Nej. granat der. Åh, shit! En plateau. Sidste plateau. Flere. Nice! Så jeg skal skyde ham den sidste. That shit. GG!